Undskyld. Bare et ganske kort forståelsesmæssigt spørgsmål. Hvordan det kan være, at den her sag først kommer på nu, når vi udvalgsbehandlede den i april? Til Cecilia Lonnings spørgsmål omkring, hvorfor det er sådan, at sagen ikke har været er kommet på mødet her før, så har jeg været i SMS-korrespondance med nogen fra forvaltningen, der siger, at det drejer sig simpelthen om en simpel fejl. Jeg har endnu ikke fået oplyst, hvor fejlen den er, men det er jeg sikker på, at det kan vi finde ud af efterfølgende, men det er simpelthen en fejl. Vibenshus Skole, Østerbro, 5. marts 2012. I forbindelse med det kommende skoleår ønsker Vibenshus Skole at indføre engelsk for 1. klasse som en del af skolens almindelige skoletilbud. Udvalget forvaltningen handler hurtigt. Allerede i april, måneden efter, så er man klar med en beslutning fra børne- og ungdomsudvalget. Nu hører vi så, at det er en fejl, at den sag så bare lige så stille, eller hvad der nu er sket, ikke er nyt fremme. Jeg kunne have bare lyst til lige at bede borgmesteren om, måske ikke nu, men så efterfølgende at redegøre for, hvilket svar man har givet til Vibenshus Skole. Jeg går ud fra, at når man som skoleinspektør skriver i marts måned og beder om at få lov til fra det kommende skoleår, det vil sige en 3-4 måneder senere, at starte op med engelsk, så gætter jeg på i hvert fald, at man fra skolens side ikke har glemt det. At man sådan set nok har rykket forvaltningen. Hvornår får vi så en endelig beslutningstagning? Nu har vi altså jul, og nu kan det jo så skrue ud et år frem, for nu bliver det så ved næste skoleår måske. Men hvad er grunden til det, og hvad har korrespondancen været med skolen? Hvordan har man svaret skolen? Jeg går ud fra, at man har svaret et eller andet, ellers er det nok blevet rykket. Det synes jeg, vi har krav på at blive belyst, fordi det er... Altså, man kan jo selvfølgelig undre sig over lige nu, efter regeringen har spillet ud med engelsk i første skole, så pludselig kommer den frem af skuffen. Det er lidt pudsigt. Som til Mogens Lønborg kan oplyse, at sagen bestemt ikke har ligget stille. Jeg har nu fået oplyst, at det, der er fejlen, har været, nogle gange er det jo sådan, at en sag den kun skal behandles i et udvalg, og andre gange er det sådan, at sagen skal behandles både i udvalget og i borgerrepræsentationen. Og det var sådan, at man troede, at den her sag var en sag, som kun skulle behandles i udvalget, og efterfølgende er der gået lidt juristeri i det, i forhold til, at sagen så både har skulle behandles i udvalget og i borgerrepræsentationen. Så faktisk har den været behandlet, som om der var truffet fyldestgørende beslutning, og Vibenshus har faktisk derfor allerede startet engelsk i 1. klasse og er i fuld gang. Så det er simpelthen der, at fejlen den er opstået. I ordet for en kort bemærkning til Mogens Lønborg. Det er jo interessant, det vi hører her. At det vi i aften bruger en masse tid på at diskutere her i den høje sal, borgerrepræsentationen i København, det er sådan set allerede besluttet og sat i værk. Jeg synes, det er underligt, at man så lader den her sag alligevel komme frem på dagsordenen. Jeg vil jo gerne lige vide efterfølgende, hvad det er for et juristeri, der ligger til grund for, at den her sag skal i borgerrepræsentationen. Og hvad det er, at der pludselig efter så lang tid, så er man nået frem til, den skal forresten, tilfældigvis lige efter regeringen har spillet ud med noget skolereform, så skal den her pludselig i borgerrepræsentationen. Det synes jeg, vi har krav på at få en redegørelse for, hvad det er for nogle juristeriagtige ting, der har gjort, at man pludselig vil sende den her borgerrepræsentation. Og hvad er det, der er grunden til, at man ikke oplyser denne borgerrepræsentation om, at det her forslag, det kan vi godt sådan set glemme alt om, fordi det er allerede sat i gang. Så burde vi det mindste, som minimum, have haft den oplysning, at det her, det er altså allerede sat i gang. Så det er sådan et eller andet, ja, beklageligvis. Det burde man ærligt og redeligt. Det er fair nok, at man laver en fejl. Det kan vi alle sammen. Men så skal man stå op her og sige, en beklagelig fejl, dybt ked af det, undskyld, alt muligt andet. Vi sidder faktisk i aften og behandler noget, vi sådan set allerede har sat i gang. I ord til Jesper Christensen, værsgo.
Jamen, jeg synes jo allerede, der er svaret i hvert fald på den første del af det. Jeg er sikker på, at man efterfølgende kan få det, der bliver efterspurgt, et notat på, hvad der er. Men bare sådan i mindelighed at bede om ikke det kunne foregå i det leje, vi normalt kan gøre det i. Det er jo ikke første gang, også sådan, at der slipper sager igennem, hvor man har glemt om at bede om bevilling til det ene eller det andet. Så kunne vi ikke prøve så i det mindste at behandle hinanden sådan rimeligt? Mogens Lønborg, værsgo. Jeg er sådan set helt enig med Jesper Christensen i, at vi skal behandle hinanden ordentligt. Til det at behandle hinanden ordentligt hører altså også, at man ordentligt og redeligt informerer om, at der er altså begået en fejl, og at vi sådan set sidder måske og spiller en andens tid, fordi det, man skal træffe beslutning om her i aften, det er allerede sat i gang. Det synes jeg vil være at behandle hinanden ordentligt, behandle den ærede borgerorganisation ordentligt. Giver ordet borgmester Anne Vang. Som blot lige vil sige, at det her det drejer sig om en menneskelig fejl fra en helt almindelig udvalgsjurist. Og spørgsmålet er, om der kan trædes mere rundt i det. Giver ordet for en kort bemærkning til Mogens Lønborg. Jeg synes, borgmester Anne Vang taler ved siden af. Vi taler ikke om, at det ikke kan lade sig gøre at begå en fejl. Vi har også noteret, at Anne Vang erkender, at der er begået en fejl. Det, der er anbringet nu, det er, hvorfor først vi får at vide af borgmesteren, at den her sag overhovedet er sat i værk, effektueret ved skoleårets begyndelse. Hvorfor skal den information, det er ikke noget med fejl, når man har glemt osv., det er en information, vi savner ved mødet snart. Vi sidder her og er til grin, fordi man behandler en sag, hvis indhold allerede er effektueret. Det kunne man da godt have oplyst os om, medmindre man jo slet ikke selv er klar over det. Men så synes jeg, vi er ude i noget, der nærmest minder om en farce. Man må gå ud fra, at ude på den skole, der sidder nogle førsteklasser og sveder med deres engelske bøger lige nu. Eller ikke lige nu i aften, men sikkert i dag. Og så sidder vi her og skal beslutte, at nu må de altså godt lære engelsk i første klasse. Det, der er vigtigt for vores demokrati, det er, at den her sal er ordentligt oplyst. Og jeg synes, det er okay, at man så har lavet en svipser. Man kom dog så ved mødet start og sige, ved hvad, vi er rigtig kede af, at vi har glemt at orientere om, at den her sag, den sådan set er allerede effektueret. Ja, tak. Og kort bemærkning til Silje Lonning. Tak for præciseringen, og så sige, at en simpel måde at have præciseret det her yderligere på, kunne jo bare have været, at man var lidt grundigere, når man lavede sagsfremstillingerne, for der kunne man jo have skrevet, hvornår det her det skulle trådt i kraft. Vi har været den opfattelse, at det skulle træde i kraft fra til sommer, det vil sige august 13, og ikke at det åbenbart trådte i kraft august 12. Så lige sådan, at man måske gjorde sig en lille smule mere umage fremover, så havde vi jo alle sammen vidst, hvad det her det handlede om. Og så en kort bemærkning til borgmester Anne Vang. Oplyse, at udvalget sådan set er bekendt med, at det er trådt i kraft på den pågældende skole, og at det sådan set også er trådt i kraft på Dyveke skole. Jeg tror sågar, at jeg har fortalt om, at jeg har været med til at uddele bamser derude i forbindelse med, at det trådte i kraft. Flere, der har ønsket ord? Jo, det var lige i sidste øjeblik, da giver vi ordet i tredje omgang til Cecilia Lonning. Bare for at korrigere og sige, at det udvalget har fået oplyst, det er, at det var trådt i kraft på Randersgade og på Dyveke, og vi er helt med på, at både borgmesteren og overborgmesteren var ude på Dyveke og uddele bamser til de her elever. Der havde vi jo diskussionen om, hvorvidt de rent faktisk lærte noget. Der lykkedes det at få en bundligt svar, et skriftligt svar fra BUF, hvor i det ene sagde, at det havde en effekt, og det andet sagde, at det ikke havde nogen effekt. Så det kan vi godt huske. Men Vibens Hus, det vidste vi ikke, at det var startet. Ja, tak. Der er ikke flere, der ønsker ordet. Så er forhandlingerne afsluttet. Jeg skal høre, om der er nogen, der ønsker afstemning.